Velkommen til forår på TV Danmark. TV Danmark er en landsdækkende kanal med lokalredaktioner placeret rundt omkring i landet, så seerne har mulighed for både at få nationale nyheder og samtidig følge med i alt det, der foregår i deres lokalområde. TV Danmark består af 8 lokal-tv-stationer med 8 lokale nyhedsredaktioner, der samlet har 72 redaktionelle medarbejdere. Dette udgør et solidt netværk, der konstant overvåger hele landet. Det er selvfølgelig en stærk kombination, der både giver adgang til nærværende og debatskabende nyheder på den lokale flade, samt landsdækkende nyheder på den nationale flade. Den lille havfrues hoved, som har været savnet siden i tirsdags, er dukket op igen. Tidlig i morges blev det afleveret foran porten her på TV Danmark. Danmark Rundt er TV Danmarks nationale nyhedsprogram. Her får seere fra hele landet mulighed for at se det mest interessante fra de lokale redaktioner. Danmark Rundt udgør dermed et landsdækkende nyhedsmagasin. Og så er det gratis for alle at se TV Danmark. Vi præsenterer til foråret en lang række spændende danske programmer. Det er kvalitetsprogrammer for hele familien, som vi er stolte af, og derfor placerer vi dem i den bedste sendetid. En af TV Danmarks store satsninger er programmet Vågehalsene, med instruktør og stuntmand Lasse Spang Olsen og Camilla Ottesen, der blandt andet er kendt fra Fangerne på Fortet, som værter. Hvordan vil du reagere, hvis du bliver stoppet på gaden og beder dem at udføre noget fantastisk? I det her program skal du møde helt almindelige danskere, som udfordrer til at overskride deres egen grænser og gøre nogle ting, de aldrig havde drømt om, de hverken kunne eller ture. Det er skræmmende at se på, men det er 100% sikkert langt mere skræmmende at udføre. Derfor er det også helt i orden, hvis vores deltagere siger nej tak til udfordringen. Fordi så skal Camilla nemlig gøre det i stedet for. Og de ting, vi udsætter vores deltagere for, er livsfarlige. Hvis ikke de bliver planlagt af folk, som har forstand på det. Derfor skal du ikke prøve det derhjemme. Det kan være farligt. Altså, vi giver helt almindelige danskere en oplevelse, de aldrig nogensinde ville kunne komme nærheden af ellers. Hvad sidder der med at gå frem? De står nu, hvor I står nu. Vi tror på, at nysgerrigheden er et af menneskets vigtigste egenskaber. Men hvor langt tør du gå? Se Vågehalsen på TV Danmark. I en serie af portrætprogrammer får seerne mulighed for at stifte nærmere bekendtskab med verdensstjerner som Luciano Pavarotti, Mia Farrow, Catherine Deneuve og John Cleese. The Danes used to have a language called Danish. It was named after the pastry. But they decided to speak English instead. Det er stjernernes private side, vi møder, når Gitte Nielsen inviterer os indenfor på Hotel D'Angleterre i programmet Gitte og Venner. When he drinks wine, Woody Allen, it has to be a $500 bottle of wine. Are you kidding me? Netop nu er produktionen af Synnøve Søs nye talkshow i gang. Synnøve og hendes redaktion arbejder på fuld tryk med spændende temaer og usædvanlige historier. Er du dig nu? Dette er talkshow fyldt med engagement og følelser. Det er resten af det tilbage af alle de andre talkshows, når I har set vores talkshows. Dit og mit. Hver eneste tirsdag på TV Danmark. Hvad så? Et standardspørgsmål, når mennesker mødes. Og nu også fra den 1. april et nyt satirisk program, hvor jeg, mit navn er Jakob Morild, og to medværter vil vende tidens emner. Og blandt andet stille spørgsmålet, skal kloning tillades? Hej. Og hvis ikke, hvorfor florerer det så i fuld udstrækning i Folketinget allerede? Hvad der ellers skal ske, og hvem mine to medværter bliver, ja, det vil jeg løfte sløret for, når vi begynder at nærme os den 1. april, hvor den første udsendelse, som sagt, ryger i luften. En ting kan jeg dog afsløre. Det her bliver et program, hvor alting er tilladt. Journalist Kåre Sand præsenterer 48 timer. I to døgn følger 4 kamerahold en bestemt sag, en bestemt begivenhed. Nat og dag bringer vi upolerede reportager fra den rå danske virkelighed. Denne form for mediedækning af fænomener og begivenheder er helt unik i Danmark og skaber nogle meget intensive og spændende programmer. Følg med de næste 48 timer. Teknologien og lægevidenskaben er i dag i rivende udvikling, og takket være dette redder lægerne alt flere menneskeliv. TV Danmark er klar med et nyt reportageprogram. Trauma. Trauma præsenteres af Bolette Christoffersen, der blandt andet er kendt fra Elevatoren og til daglig arbejder som læge. Alle optagelser er autentiske billeder fra amerikanske skadestuer. Programmet hedder Trauma.
Hver uge dyster kendte danske musikere, entertainere og sangere sammen med pianisterne Sigurd Barrett og Frans Bak om musikalsk viden. Og så har vi også Michael. Michael Bundesen slår tonen an i TV Danmarks musikalske quiz Op på tangenterne. Op på tangenterne er forrygende underholdning i topklasse, hvor hele familien kan gætte og synge med. Se os i Op på tangenterne. Solar Plexus er TV Danmarks nye dokumentarprogram. Solar Plexus tager kontroversielle emner op til seriøs behandling. Emner, der ikke altid er lige behagelige at tale om eller se på, men som rammer lige i mellemgulvet. Mit navn er Jens Høvsgaard. Jeg er vært på TV Danmarks ugentlige debatprogram Pressemøde. Pressemødet går bag om nyhederne og sætter fokus på tilstanden her i riget. Vi skal være så aktuelle som muligt, så holdet bag pressemødet arbejder på højtryk helt frem til minutterne før deadline. Pressemødets redaktion arbejder tæt sammen med TV Danmarks 8 lokale nyhedsredaktioner, så vi kan tegne et billede af, hvordan politikernes og beslutningstagernes handlinger påvirker dig, din hverdag og dit lokalsamfund. Jesper Kisum er klar med en ny omgang Muligt Umuligt Special på TV Danmark. Her bliver seerne præsenteret for alle mulige og umulige situationer fra vores forunderlige verden. Følg med i børneprogrammerne her på TV Danmark hele foråret 1998. Hver morgen vil der være masser af underholdning, både for små og store. Så tænd for dit fjernsyn hver eneste morgen på TV Danmark hele 1998. Vi ses. Til de lidt større børn har vi Highscore, hvor to animerede værter, Kasper og Celia, præsenterer alle former for elektronisk underholdning. TV Danmark går foråret i møde med en række nye spændende serier. Eventyr i buschen er TV Danmarks nye naturdokumentarprogrammer. Verden Troy Dan tager seerne med på opdagelse i Australiens fjerneste egne. En spændende kombination af action, eventyr, buskultur og dyreliv. Kort sagt, et eventyr i buschen. I dokumentarserien Kystvagten bliver det gamle ordsprog Kun en tåbe frygter ikke havet bekræftet, når Ian Searing fra Beverly Hills 90210 præsenterer os for den barske virkelighed langs verdens kyster. I Kystvagten kombineres virkelige optagelser med dramatiske rekonstruktioner. Those guys really put their lives on the line every day. You don't look like a cop. Ex-cop. Den australske krimiserie Ven med fjenden tager dig med på en rutsjebanetur gennem en ejendommelig, uforudsigelig og farlig kriminel verden. En verden, hvor de gode og de onde er svære skældende fra hinanden. Ven med fjenden er en spændende og nyskabende krimiserie, der rykker ved rammerne for traditionel tv-underholdning. Og så har vi været så heldige at få den omtalte serie Savannah, produceret af Aaron Spelling, manden bag utallige publikumssucceser. Relax, would you? We're in Savannah now. There's plenty of time for everything here. God underholdning mangler ikke på TV Danmark. Efter vinteren er TV Danmark selvfølgelig igen klar med nye afsnit af vores populære serier. FBI Special Agent Sam Waters fortsætter sin jagt på de farligste forbrydere ved hjælp af sin specielle evne til at sætte sig ind i andres tankegang. Who am I? Was I bought or was I stolen? And where are my mom and dad? Succesen, kameleonen, en mand på flugt, fortsætter. Catch me if you can. Til de mere krimiorienterede serier har vi blandt andet den engelske kvalitetsserie Kommissær Wycliffe og den australske politiserie Water Rats. Cosby's Otium fortsætter. Og alle hverdage er der happy hour med de tre komedieserier Mor med mere, Singles, It's showtime! It's on! Og Sam's Bar. Mom, I dress in women's clothes! Natteravnen behøver ikke at kede sig. For alle ugens dage i de sene timer er der fuldt tryk på med humor, galskab og action. Her finder man successerier som Smith & Jones, Spin City, hvor Michael J. Fox modtog en Golden Globe for sin rolle som borgmesterens højre hånd. From now on, I order you watch more television than ever before. Mælkevejen første til højre og mange flere. You stupid woman! Vi byder den lysere tid velkommen med et stort udvalg af forrygende film. TV Danmark viser topfilm hver mandag
Og hele ugen igennem viser vi film i alle genrer. Her er et udpluk. Who is Batman? TV Danmark har tv-premiere på den fabelagtige eventyrfilm Batman Forever. Your entrance was good. His was bad. What is it about the wrong kind of man? It's the car, right? Just love the car. I'm a part of this, whether you like it or not. If the Bat wants to play, we'll play. Mød blandt andre Bert Kilmer, Oscar-vinderen Tommy Lee Jones, Nicole Kidman og Jim Carrey. Outbreak, en spændende thriller, hvor den dobbelte Oscar-vinder Dustin Hoffman, Rene Russo og Morgan Freeman have to work together, Sam. Står over for en virus, der truer med at udrydde menneskeheden. I know that he has been in direct contact with Mataba patients. You know something beyond that? What have I ever done to make your life miserable, sir? You got up this morning, didn't you? Wesley Snipes spiller hovedrollen i John Badhams adrenalinfyldte actionfilm Drop Zone. These people are killers. You leave the cop stuff to me. Rock and roll! Filmen indeholder nogle af filmhistoriens farligste stunts. Vi ønsker god fornøjelse med TV Danmark. Også til foråret. Was that over the top?